Kolding Kommunes senior- og socialforvaltning præsenterer IT og ældre. I dette afsnit vises, hvordan du kan logge på din e-mail fra en internetside. Vi ser på, hvordan e-mail på en internetside oftest er opdelt, og hvordan du skriver en ny e-mail. Den nye e-mail-applikation i Windows 8 kigger vi også kort på. Velkommen til. Goddag og velkommen til. Jeg er Gitte Brygge fra Kolding Kommune fra projektet IT og ældre. I dag så skal vi have et lille kursus omkring e-mail. Hvad er en e-mail for noget? Hvordan skriver vi lige en ny e-mail? Og hvad er et e-mailprogram, sådan lige kort? Det er igen Ida, der gennemgår hele processen. Og det er sådan, at Ida, hun er jo vant til, at når hun gerne vil kommunikere med sine kære, så kan hun skrive, nu skal jeg lige have fat herovre, så kan hun skrive et brev. Det har hun gjort her. Og det skal hun så op i postkassen med. Postkassen bliver så tømt. Nu er det faktisk ikke engang hver dag, den bliver tømt. Nu er det måske kun hver anden dag af postmanden. Og han bringer så posten ud til Idas kære. Så der går jo lige lidt tid. Og det er sådan set lidt passé. Fordi nu kan man lige så godt sende e-mails. E-mails er sådan set bare ganske almindelig post. Bare i elektronisk form, som du bruger din computer til at skrive. Så Ida, hun sætter sig til sin computer. Og så vil hun gerne skrive en e-mail. E-mailen har jeg vist her som et brev, og så har jeg puttet et snabel A på. Fordi lige så snart du ser et snabel A, så ved du, det har noget med en e-mail at gøre. Når man laver en e-mail, så er det ikke ligesom i gamle dage, at når du sendte et fysisk brev og puttede det i postkassen, så kunne du kun sende det til én modtager ad gangen. Her kan Ida faktisk godt skrive en e-mail, og så kan hun sende den til én person, men hun kan faktisk også godt sende den samme e-mail til mange personer på én gang. Så det kunne jo godt være, at Ida, hun vil invitere til hendes 80-års fødselsdag, og så lige vil sende invitationen ud på e-mail, og det kunne hun faktisk gøre af én omgang. Måden, man finder ud af, hvem der skal modtage en e-mail på, det er ved at angive en e-mailadresse. Nu har jeg skrevet min her. Der er altid et felt, der hedder til, og der skriver man en e-mailadresse. E-mailadressen består af fire dele. Den første del er her, hvor der står gitte.kolding. Det er ligesom den selvvalgte del. Den finder man selv på, men den skal være unik, så hvis der er en, der allerede har brugt den i forvejen, så får du ikke lov til at tage den. Men det skal de nok fortælle dig, når du forsøger at oprette det. Den næste del er snabelaget. Der indgår altid et snabelag, så der vil altid være noget selvvalgt. Det kan være navn, initialer eller et eller andet. Og så vil der altid komme et snabelag. Efter snabelaget vil der altid komme et firmanavn. I det her tilfælde er det Outlook, som er ejet af Microsoft. Hvis det er, jeg brugte min arbejdsmail, så vil der stå Kolding, fordi det er fra Kolding Kommune. Hvis jeg var for 12 og skat, så vil der sikkert stå skat. Så er der et punktum, og efter punktum kommer der en landekode. Og fordi der står DK her, så kan vi se, at det her det er en dansk e-mailadresse. Der kan nok godt stå kom, fordi der var mange, der startede som kom, selvom at man skriver på dansk, og man er dansker. E-mailen ser så sådan ud, at man har øverst feltet til. Her skriver man den adresse, det skal sendes til. Man kan skrive flere adresser, dem adskiller man bare med et komma, og så skriver man alle dem. Så angiver man en overskrift, det er den, der hedder emne, og det er ligesom den, der skal gøre modtageren interesseret i at læse din mail. Så her kunne du skrive invitation, hvis det var en invitation, eller en lille hilsen, eller vigtigt, eller hvad søren det handler om. Men det er ligesom den, der skal sige noget om, hvad er det, e-mailen indeholder. Det store hvide felt hernede, der kan du skrive en hel roman. Det er hernede, du begynder. Kære Dagmar, i dag var en rigtig dejlig dag, solen skinnede, og vi var på tur. Du kan også hernede få lov til at vedhæfte billeder. Og det kunne jo godt være, at du havde været ude og tage nogle billeder med et digitalt kamera af den her dejlige tur, du havde været på, og det naturskønne område, og gerne vil vise Dagmar det her billede. Så skal du finde sådan en papirklips, og den findes et eller andet sted op over e-mailen på en menu. Og lige så snart du bruger papirklipsen, så svarer det egentlig til, at du klipser noget fast til det her brev her. Når du er færdig med det her, så er der en knap et eller andet sted her på skærmbilledet, der hedder send. Og når du trykker på den, whoopty, så har de allerede modtaget det. Det går lynende hurtigt. Når du er inde og kigger dine e-mails, der har du et program til det, og det kan være lidt forskelligt, hvordan det ser ud, men opbygningen er stort set ens.
Men man kan gå ind på internettet og kigge sin e-mail på nogle konti, og man kan også godt bruge en Windows-flise, sådan en app, til at kigge sine e-mails med. Men det vil typisk være, at der ligger en menu herovre i den ene side, hvor man har noget, der hedder indbakke. Det svarer til alt det post, der kommer ind. Det kan man se i det, der hedder indbakke, og så vil det være listet herovre, hvor de nyeste altid ligger øverst. Så har man gerne noget, der hedder klager, og man har gerne noget, der hedder sendt. Og hvis man nu klikkede på sendt, så vil den vise alle dem, man selv havde sendt, og så kunne man være sikker på, at de ligesom var sendt. Til e-mailadresser, der er som oftest også knyttet både et adressekartotek og en kalender. Jeg vil ikke komme nærmere ind på det her, men der vil typisk være en knap, måske enten der hedder personer, kalender, eller der vil være sådan nogle ligesom det her i mange programmer på internettet, hvor det er sådan nogle kasser. Og så kan man der vælge at gå derind. Men det kan I selv prøve at lege med. Vi skal ned på computeren og se, hvordan det her foregår. Det første, jeg vil vise, det er, når vi går ind på internettet, hvordan man kommer ind på for eksempel sådan en som Hotmail. Jeg klikker på internettet, og så kan jeg hernede skrive Hotmail. Prøver vi at søge. Den skal lige have lidt tid. Og så kommer den her og siger Hotmail, Microsoft Windows. Her kan jeg så sige, log på din mail. Og det gælder simpelthen om at finde et sted, hvor der står log på. Når jeg har fundet den her side, så er det jo ikke noget, jeg gider at sidde og komme frem til den her hver gang. Så ville jeg faktisk gøre det, at vi så i en tidligere udsendelse, at jeg gik ned og sagde favorit, og så fik den fastgjort til start, og så kaldte den Hotmail, for så vil den starte direkte herinde. Men her, der gør jeg det nu, at jeg skriver min Microsoft-konto, og min den hedder gitte.kolding, og så hedder den snabel@outlook.dk. Så skriver jeg min adgangskode, og det er jo en, jeg selv har lavet, og som kun jeg kender. Man kan sætte flueben her i log mig ikke af, og det der sker så, det er, at du ikke hver gang skal sidde og udfylde de her oplysninger. Hvis det er din egen computer, synes jeg da endelig, du skal sætte flueben der i log mig ikke af. Men hvis det er en andens computer, så lad endelig være. Jeg trykker på log på. Så kommer den og spørger, om jeg vil gemme min adgangskode. Hvis det er min egen computer, ja, det kunne jeg godt. Jeg kunne også vælge at sige ikke for dette websted, så vil den ikke gøre det her på den her internetside. Jeg kan også sige, spørg mig senere, for så bliver jeg spurgt næste gang også. Så det valgte jeg. Nu er jeg kommet ind på min Hotmail her, og så kan jeg faktisk se alt det, jeg har modtaget. Her den 2.12.2014, der har jeg fået en velkommen, så der har jeg åbenbart oprettet den. Jeg har også fået en sikkerhedskode. Den 10.3. har jeg fået en mød det nye Windows, og så har jeg fået sådan nogle forskellige heroppe af. Den 20.3. har jeg fået noget omkring multitask. Når jeg kigger på opdelingen her, så kan jeg se, at herude i siden, der har jeg mine mapper. Der har jeg den, der hedder indbakke. Indbakken er der, hvor alt mit post det kommer ind. Det svarer simpelthen til, at postbuddet har kommet og puttet noget i jeres postkasse. Arkiver. Det er der, hvor jeg sådan kan putte det hen, når det er færdigt og bare skal gemmes. Det er sådan en slags arkiv. Uønsket e-mail er der, hvor noget af det, der kommer ind her, det er simpelthen reklamer eller det, de kalder for spam. Og det sorterer programmet automatisk herover i uønsket e-mail. Så hvis I ikke kan finde en mail, I sidder og venter på, så kan I klikke herover for lige at se, om den skulle være der. Nu prøver jeg at klikke, og jeg har ikke nogen her. Klager. Klikker lige på indbakke. Det er, hvis jeg er gået i gang med at skrive en ny mail, men jeg ikke rigtig er blevet færdig med den, og ikke har fået den afsluttet, og ikke har fået den sendt, så vil den gemme sig i klager, sådan så jeg kan arbejde videre med den på et senere tidspunkt. Hvis jeg klikker på send, så er det det, jeg har afsendt, og I kan se her, kl. 11.07, der afsendte jeg i dag en test til min arbejdsmail. Hvis jeg har slettet noget, jeg har flere tests sendt, jamen, og dem har jeg slettet, så vil de komme herned i slettet og ligge. Og så er der en, der hedder privat, og det er simpelthen bare en mappe, hvor jeg kan lægge ting ned i, som jeg har kaldt for privat. Jeg klikker op på indbakke, det er typisk den, I skal være i. Det man bruger, det er, hvis man gerne lige vil være sikker på, at man nu har afsendt noget, så klikker man lige sendt, at det ligger der. Og ligger det i sendt, så kan du være helt sikker på, at så er det sendt.
Jeg vil gerne lave en ny mail, og så skal jeg egentlig finde et sted, hvor der står ny, eller skriv, eller der er et plus. Så jeg kigger herop, og der er faktisk en, der hedder ny, og typisk så vil det ligge enten på linjen her, eller her. Men lige i Hotmail, der ligger den her. Jeg klikker på ny. Det første, jeg skal vælge, det er, hvem jeg vil sende til, og jeg vil gerne sende til min arbejdsmail, og den hedder gbru@kolding.dk. Og grunden til, at der står kolding.dk efter snablaget, det er, fordi jeg er ansat i Kolding Kommune. Og vores internetside hedder kolding.dk, så derfor slutter min e-mail op på det. I kan sådan set være sikre på, at hvis I får noget fra skat, og I gerne vil være sikre på, at det er fra dem af, så står der snablaget skat.dk. Så er det sådan et tegn på, at det er en rigtig afsender. Hvis ikke der gør det, så lad være at reagere på det. Så har det intet på sig. Nå, jeg skrev her, hvem det var til. Den kommer med et forslag hernede, det vil den altid gøre. Og det er fordi, jeg har skrevet til den adresse før. Så jeg kan klikke på det, og så fuldføre den selv. Jeg kunne godt skrive en til adresse her. Og det kunne være, at jeg ville sende til min kollega også. Så jeg skriver hpete@kolding.dk. Og så får han også en. Så skal jeg over tilføje et emne. Og her kan jeg så skrive test. Og emne, det er sådan ligesom den der kort overskrift, du skal lave for, at modtageren bliver interesseret i, hvad det er, du skriver til dem. Og så kan jeg gå herned, og så kan jeg skrive, hej, dette er bare en test for at se, om det virker. Når jeg er færdig med at skrive, så skal jeg igen herop på linjen. Her kan jeg vælge at sige indsæt. I kan se, det er en papirklip. Den bruger jeg, hvis jeg gerne vil have et billede på. Så kan jeg klikke på indsæt, og så kan jeg simpelthen få lov til at pege på, hvilken fil jeg gerne vil have hæftet ved. Det svarer til, at hvis I skrev et brev, så satte I en papirklip i med et billede eller et eller andet. Jeg kan gemme som klade, så vil den komme ud og ligge. Den er ikke sendt, men så den ligger den og er klar til at skrive videre på. Jeg vil faktisk gerne sige send, så jeg trykker bare her. Og vupti, så kører den herover, og jeg er tilbage i min mappe, og jeg trykkede lige på indbakken for at komme tilbage til indbakken. Jeg kan gå ned og klikke på send. Så skal den lige skifte, og så kan jeg faktisk se, at jeg sendte en her til både GBRU og til HPete her, og der står test, og det var 11.16, jeg fik den sendt. Så i det, at den ligger her i bakken sendt, så er jeg helt sikker på, at den er allerede sendt. Jeg kunne se min mail her. Der findes jo andre systemer. Nu prøver jeg lige at gå på Google. Jeg har nemlig også det, der hedder en Gmail. Hvis man vil se sin Gmail, så skal man gå på Google, og så skal man klikke her på Gmail. Og det, jeg gør nu, det er egentlig for at vise jer, hvor ens de ser ud. Her skal man enten sige opret en konto eller login. Jeg siger login, for jeg har allerede en. Jeg skriver min e-mailadresse. Og den hedder gitte.kolding@gmail.com, fordi det er en Google mail, og de hedder Gmail, derfor står der Gmail efter snablaget. Jeg skriver lige min kode. Og jeg lader være med at den skal huske mig og logge mig ind, og jeg siger også, at den skal spørge mig senere. Og så indlæser den lige min Gmail her. Og det billedet er lidt det samme, I kan se, jeg har forskellige bakker herover eller mapper. Det hedder indbakke. Der er også en sendte e-mails. Det, der er forskellen her, det er, at hvis jeg skal skrive ny, så skal jeg ikke op og finde ny og et plus. Så skal jeg trykke på skriv. Den har også, hvem det er til, hvor jeg skal skrive en e-mailadresse. Og den har også et emnefelt, hvor jeg skal skrive overskriften. Og den har også hernede, hvor jeg kan skrive en lang tekst, og så skal jeg trykke på send. Så i realiteten er det helt ens. Man skal bare lige vende sig til, at billederne kan variere en smule. Hvis jeg trykker på Windows-tasten, kommer jeg ud på Windows 8 starttiden, og der er kommet en ny mail-app, og den er faktisk rigtig smart. Hvis jeg klikker en gang på den, jeg har fået den frem her som en flise, så har jeg tilknyttet min gitte.kolding@outlook.dk hertil. Og den ligger faktisk som sådan en app her. Her har jeg også indbakken, det kan jeg læse her, og jeg kan se det her, hvor den læser alle de samme, som vi egentlig kunne se inde i Outlook. Hvis jeg klikker her i mapper, så kan jeg se akkurat de samme ting med klader, sendt, ud, bakke, slettet og privat.
Jeg klikker lige tilbage. Når jeg klikker på en mail her, så får jeg den vist herovre i højre side. Hvis jeg vil skrive en ny her, så skal jeg finde plusset. Og når jeg trykker på ny, så skal jeg skrive her, hvem det er til. Og jeg skal ned og skrive et emne. Og jeg skal skrive en meddelelse. Og så skal jeg trykke her på send. Hvis I er lidt i tvivl om, hvad de her app de gør, så hold lige musen over, så kommer der en lille tekst. Men det er altså bare at komme i gang med at bruge den. Jeg kan rigtig godt lide den. Den er rigtig dejlig nem at bruge, den her. Når jeg er færdig med at bruge den, går jeg op i toppen og trykker på luk. Det var sådan set mail. Jeg har lavet huskesedler til mail. Den første, det er omkring, hvordan man kan logge på og se mails. Og der er jo lidt forskelligt, hvordan man logger på, alt efter om du har en Gmail eller en Outlook. Hvordan man skriver en ny mail. Hvordan man kan besvare en mail. Det kan vi sige, at jeg kun har modtaget en mail fra min kollega, og den vil jeg så gerne besvare. Der er en huskeseddel til, hvordan man gør det. Hvordan man vedhæfter en fil. Og en huskeseddel til, hvordan man får slettet en e-mail, fordi nogle gange så bliver der et frygteligt rod derinde, så er det nødvendigt at rydde bare en lille smule op. Hvis du gerne vil have huskesedlerne, så kan du ringe på 79 79 72 07 og bare sige, at du gerne vil have huskesedlerne fra udsendelsen, så får du dem tilsendt, eller vi kommer ud forbi med dem. Rigtig god fornøjelse.